Billet. igen. Er det fuld? Billetsalg. Hvad? Det er billetsalg. Billet hvad? Billetsalg. Jeg kan virkelig ikke forstå, hvad du siger. Det er billetsalg. Billettoiletterne! Billettoiletterne, okay, det gør nok. Billettoiletterne! Jeg er Olivia. Nej, ikke mig! Du hedder Olivia, gør du ikke? Jo. Hvad mere? Du kommer til at grine af det her, når du ser. Det er fordi. Du må ikke sove, Livia, vi skal til fest. Du må ikke sove. Jeg ved ikke, vi skal til fest. Du må ikke sove. Vi skal til fest, Livia. Okay. Det er bare den der hylder der, jeg står ikke til så nice. Hvad? Ja, Sig det igen. det er hylder der, jeg lyst til. Jeg står der. Hvorfor skal jeg ikke til toilettet foran mig nu? De er ikke særlig gode at ligge på, de der hylder. De er så nice. Fordi